For at sikre, at man får bearbejdet de voldsomme oplevelser for udsendelsen. Og økonomien omkring Læger uden grænser. For at sikre fuld gennemsigtighed er LUG, altså Læger uden grænsers regnskaber, tilgængeligt her på hjemmesiden. Så der kan I jo så gå ind og kigge, at vi får en fantastisk aften sammen til støtte for Læger uden grænser. Gider I lige gøre det for mig? Københavns havn,